verdens bedste folkeskole. Sådan lød det i statsministerens åbningstale forleden. Men når den nye læreruddannelse træder i kraft, så skal kommende lærere kunne klare sig med mindre danskundervisning. Og den melding har skabt oprør på seminaret. Jamen det har det jo. Dansklærerne på læreruddannelsen i Aarhus til en selvpålagt eftersidning. Anledningen er alvorlig. De frygter for deres fags fremtid. Fra næste år sænkes undervisningskravet for dem, der vil være dansklærer, fra 72 såkaldte ECTS-point til 40 point som minimum. Skriften på væggen er ifølge lærerne dyster læsning. Det giver dem væsentligt mindre tid og undervisning til at blive rustet til at løse den opgave. Bliver det dårligere dansklærer? Det bliver dårligere dansklærer, det er jeg ikke et sekund i tvivl om. I Folketingssalen lød det ellers sådan her i tirsdags. Vi skal udvikle folkeskolen, så den bliver endnu bedre. Det er vildledning af befolkningen at sige, at vi styrker fagligheden. Nu er det op til professionshøjskolerne at sammensætte de fagpakker, som de mener vil klæde lærerne bedst muligt på til at stå ude i folkeskolen. Det nye er, at vi ikke blander os nidkært i, hvor mange point præcis man skal have inden for hvert fag. Jeg håber, at politikerne vågner op og opdager, at vi kommer til at sætte 2 modsatrettede bevægelser i gang. De studerende er fremover selv herre over, hvor mange point dansk skal fylde i uddannelsen, bare det mindste er 40. Uddannelseschefen på VIAs læreruddannelser er fortrøstningsfuld. Der vil være nogle studerende, der vil komme ud med 40 ECTS-point, men jeg tror, det vil være de færreste. Vi vil styrke fagligheden i folkeskolen, men det kommer til at svække den i læreruddannelsen. Danslærerforeningen tager nu problemet op med uddannelsesministeren. Ja, hej, det er Camilla Indtræning med. Telefonerne gløder hos de firmaer, der sætter solceller, og der er mange